Sikke et fedt sted, Olivia. Det mangler bare lige de sidste små detaljer. Det er solidt bygget. Jeg har selv inspiceret det. Her. Hjælp lige. Det her bliver bare sådan et sejt sted, hvor vi alle kan hænge ud. Ja. Alle undtagen lige Mia. Rolig nu, Scarlett. Gode nyheder. Den har ikke brækket noget. Åh, gudskelov. Kan hun så deltage i konkurrencen? Det er for tidligt at sige. Lad os lige se i morgen tidlig. Her, hjælp mig med at lægge is på. Nå, angående Olivia. Skal vi absolut tale om hende? Jeg tror stadig, at I to kunne blive gode venner. Tak, men jeg synes ikke lige, vi svinger sammen. Åh, alle kan begå en fejl. Og alle har fortjent en chance til.